Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Når vi syr på vores symaskiner, så bruger vi en masse sytråd. Og nogle gange er vi fristet af at købe store ruller sytråd, så nogle som dem her, eller nogle flotte effekttråde. Men det kan være en udfordring at få dem sat på symaskinen. Nogle kæmper med, at de sætter symaskinen på denne her, og så bliver tråden trukket den her vej. For det første giver det en masse larm, og det giver en uens trådspænding. De her store ruller, de skal trækkes lodret op for rullen, og der kan vi få hjælp af en kreativ trådrulleholder, som denne her, når vi snakker faf. Jeg viser den også til Husqvarna Viking lige om et øjeblik. Det består simpelthen af sådan en trådrulleholder, vi kan sætte på maskinen, og den passer til langt de fleste fafsymaskiner. Den lille bøjle her skal monteres ind i det lille hul, og så vipper man den op og klikker fast. Så skal den monteres på den tap, som skal ned i hullet her. Sådan her. Og så er det en god idé at sætte kejleholderen på, i hvert fald især til de her 2500 meter, altså hvor der er et stort hul i bunden. Sådan her. Hvis det er en dekorationstråd af glimmertråd, som er meget glat, så kan man lige putte det her net omkring tråden. Og lade tråden komme ud op i toppen. Sådan her, inden man tråder. Men det er mest til de glatte tråde. I almindelig polyestertråd er det ikke nødvendigt. Og så skal vi lige have tråden ind igennem sneglen. Og så har vi altså et fint træk lodret op af rullen her. Og så hen og tråde maskinen på normal vis. Men på den måde har vi styr på tråden, den står ikke og danser, og tråden bliver trukket lodret op af tråderullen, så vi har en ens trådspænding. På Husqvarnaen foregår det på denne her måde. Det samme måde med at montere bøjlen her. Og der bruger vi simpelthen den trådpind, der er på maskinen allerede. Og så skal denne her trykkes nedover. Og så kan vi sætte vores store tråderulle på her. Tråde op igennem og ned i maskinen her. Så en rigtig god løsning til at få styr på dine sytråde, så ikke de skal stå og vælge bag ved maskinen, eventuelt fange håndhjul. Vi har pillet mange meter tråd ud af håndhjul, som folk får viklet ind. Det løser I med kreativ trådrulleholder eller mega trådrulleholder. Rigtig god fornøjelse.